Det går overraskende godt med den danske eksport. Hvis udviklingen fortsætter som hidtil, så vil vi allerede næste år være på samme niveau som før finanskrisen. Det spår en ny rapport. De knokler hos Hovnø i Randers. Det er med Nothing's Gonna Stop Us Now i højtalerne, og det er måske ikke helt upassende. I år er det gået super godt. Vi er 50% over sidste år. Hovnø producerer ovne til professionelle køkkener. Langt størstedelen bliver solgt til udenlandske kunder, og de er altså begyndt at købe ovne igen. Det betyder, at der er lidt mere ro på, og folk er lidt mere sikre i deres ansættelser. Og det betyder, at vi også har lidt flere muligheder for at lave nogle nye ting. Og generelt går det overraskende godt med den danske eksport. Det er klart gode tal. Udenrigsministeriets eksportråd forudser i en ny rapport, at virksomhederne i Danmark kommer til at sælge varer for 9,1% mere i forhold til sidste år. Det viser, at vi er hægtet på det internationale opsving, der har været her det sidste års tid. Og ifølge rapporten vil eksporten fra danske virksomheder allerede i løbet af næste år være på et højere niveau end før finanskrisen. De havde ikke klaret sig så godt, hvis de ikke havde været dygtige. Men der er også en lille smule geografisk held i det, og det skyldes simpelthen, at de lande, som har haft en rigtig pæn økonomisk vækst, det er lande tæt på Danmark. Det gælder f.eks. lande som Norge, Sverige og Tyskland, og det placerer Danmark lige midt i et eksportmæssigt smørhul. Nogle virksomheder har haft held til at erobre markedsandele under finanskrisen. Det gælder også hos Hovnø. Nogle af konkurrenterne har droppet at lave ovnene selv, så det betaler de nu Hovnø for at gøre i stedet for. Og det har jo gjort, at vi også har kunne vokse på den led. Ovnproducentens regnskab for 2010 tegner til at blive bedre end det virksomheden kunne præsentere før finanskrisen.